nu der er den kaotiske baggrund. Der har lige været Pride, og vi ved alle sammen godt, at queer-personer og LGBT+-personers rettigheder er under pres i Europa, i Danmark, i rigtig mange dele af verden. Noget af det nemmeste og mest effektive, du kan gøre, det er at melde dig ind i en eller flere af de foreninger, som dagligt arbejder for at forbedre vilkårene for LGBT+-personer i Danmark og i resten af verden. Jeg har helt konkret 3 organisationer, som jeg synes, du skal melde dig ind i. LGBT+ Danmark er Danmarks ældste LGBT+-forening, og de har kæmpet for rettigheder for sådan nogen som mig blandt andet siden 1948. De laver rapporter med vigtig viden om LGBT+-personer. De rådgiver politikere, de sætter forslag til lovgivning, de mener skal blive stemt igennem, og de faciliterer nogle helt vildt vigtige fællesskaber i rigtig mange dele af Danmark. Jeg har blandt andet selv haft fornøjelsen af at være frivillig i LGBT+ Danmark, hvilket jeg også bare kun kan anbefale, hvis man er en LGBT+ person. Du kan se her på deres hjemmeside, det koster 175 kroner årligt at blive medlem. Du kan både være medlem som queer-person, du kan også være støttemedlem. Det er meget, meget nemt. Det koster altså årligt 175 kroner. Meld dig ind i LGBT+ Danmark. Det er ikke altid nemt at være en del af 2 eller flere minoriteter, og derfor er en forening som Sabaah virkelig vigtig. Og jeg synes, du skal melde dig ind som medlem eller støttemedlem, alt efter om du selv er en LGBT+-person, som også er minoritetsetnisk eller ej. Jeg er f.eks. støttemedlem i Sabaah. Det koster kun 100 kroner om året. Og Sabaah laver ligesom LGBT+ Danmark noget virkelig vigtigt arbejde, både politisk arbejde og en masse sådan fællesskabsorienteret arbejde med frivillige grupper og alle mulige andre rigtig gode ting. Jeg synes også, du skal være støttemedlem hos LGBT+ Asylum. Det er en organisation, som arbejder for LGBT+-personer, som søger asyl i Danmark eller som bor som flygtninge i Danmark. Og som du kan se her, så kan du vælge at støtte LGBT+ Asylum årligt eller månedligt, og du kan selv vælge det beløb, du gerne vil støtte med. Så du kan også støtte med 25 kroner månedligt. Det betyder noget for de her organisationer, at der er medlemmer, som bakker op om dem, fordi det giver dem legitimitet, og det er nogle af de ting, som kan gøre, at de bliver ved med at have momentum og kan blive hørt, når politikerne de forsøger at udforme ny lovgivning omkring LGBT+ personer. Put your money where your mouth is.